Og der blev bryllup, og de levede lykkeligt til deres dages ende. Snip, snap, snude, så er den fortælling ude. Næste en til. Det var så grueligt koldt. Det sneede, og det begyndte at blive mørk aften. Det var også den sidste aften i året, nytårsaften. I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille fattig pige med bart hoved og nøgne fødder. Ja, hun havde jo ikke nok haft tøfler på, da hun kom hjemmefra. Og kom var der hos hende. Der pip vinden ind. Skønt, der var stoppet strå og klude i de største sprækker. Hendes små hænder var døde af kulde. Det var godt, det ikke var mig. Det er jeg også glad for, lille skat. Det er godt, det ikke er dig. Ak, en lille svorstik kunne gøre godt. Turde hun bare trække en ud af bundet, stryge mod væggen og varme fingre. Det fyldte den lille pige til den egne små fødder. Hun trak en ud. Det var et underligt lys. Den lille pige synes, hun sad foran en stor jernkakkelovn med blanke messingkugler og messingtrumle. Ilden brændte så velsignet, varme så godt. Det var en varm, klar lyd, ligesom et lille lys. Hun så lige ind i stuen, hvor bordet stod dækket med en skinnende vind. Den stegte gås fyldt med sviskerne, og hun strøg i hasten den hele resttorsdag. Mormor havde aldrig før været så skøn, og der var ingen kugle, ingen hunger, ingen angst. De var hos Gud.